What up, boys? Bra, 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 bra. Velkommen til den her Fortnite-video. Chok, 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 effekter. Jeg skal spille med det her Arachne-skin. Jeg har ikke spillet Fortnite i et stykke tid, og Jesus Christ, jeg er gået glip af nogle ting, for det her, det er da det mest dope-ass skin, jeg nogensinde har set. Jeebus, hvor er det bare sådan generelt et fedt tema. Me likey, very muchy. Hvordan skal man så afprøve skinnet? Selvfølgelig i den nye Team Rumble Squad. Det bliver hella dope. Svarer egentlig bare til en deathmatch. Man spawner igen, og man beholder sit equipment, sin loadout. Pretty dope. Og så gælder det bare om at være det hold, der først får 100 kills. Kommer til at blive pretty easy, med Johnny Saucefar kommer til at sauce dig ind i patroner på holdet. Baby, baby. Vi skal dræbe. Vi skal slagte. Det skal være en massakre. Det skal være hardcore. What? Action-packed gameplay fra top til tå. Vi skal plukke hovedet af folk. Men først bliver vi nødt til lige at lave hula-hop gameplay. Og det er ikke... Jeg sværger, det er altså ikke for at kede jer. Men der er bare mange, der har efterspurgt, at jeg laver hula-hop-ring gameplay. Og det bliver jeg altså nødt til at give min loyal følger. Men nu går det amok igen. Vi er på vej ind over linjen. Vi går lazy links. Vi går golf reservoir. Hvad man nu kalder det. Vi kommer til at etablere dominans. Dominans? Dominican Republic. Vi kommer til at etablere Dominican Republic og dominans samme sted her på golfpladsen. Det kommer til at blive super duper. Er der en chest? Okay, det var der ikke. Det er der nogle gange. Det var der så rimelig meget. Ikke den her gang. Så er spørgsmålet bare, om vi er alene her, eller om der er flere. Oh nice. Lyrebulls gameplay. Very nice indeed. Der er en chest heroppe. Giv mig det loot. Balloner. Are you fucking kidding me? Nogen der kan forklare mig, hvad i alverden jeg skal bruge balloner til, udover at proppe dem op i røven af andre YouTuber. Giv mig noget godt. What the f***? Hvordan kan jeg blive ved med at få balloner? Det var da... Vi kunne godt bruge noget shield. Ja tak. Okay, vi... Jeg kan også bare lige finde og shield den anden dag. Vi har muligheden i... Okay, to skønner. Vi har muligheden igen. And there it is. Shield. Very nice. Hvad healing? Hvad skal jeg bruge det til, hvis ikke bliver ramt alligevel? Healing, det er for folk, der bliver ramt. Jeg har det med ikke at blive ramt. Så den kan de godt lige beholde. Ellers tak, Epic Games. I nej, ikke mig. Jesus, alt det loot, jeg kommer til at samle op her. Okay, endnu et medkit. Måske jeg skulle tage medkit med. Ja, yeah, lad os dive ned og tage det her. Kom så med noget eddermame crazy fucking shit her. Giv mig det. Ja, fik der en upgrade. Prøv lige se, så sexet hun bevæger sig. Der er et eller andet med, når hun løber op ad bakke, som gør, at jeg bliver lidt ekstra vild med det her skin. Jeg kan ikke helt sætte fingeren på, hvad det er, men der er et eller andet, som gør, at... Okay, never mind. Enemy spotted. Måske er det, at man giver noget serious gameplay. Hvor lang tid er det siden, I har set mig spille Fortnite? For jeg tror nok lige, jeg er blevet bedre. Hvor meget bedre er jeg blevet? Det kan være, at I selv lige kan bedømme det. Måske I selv kan bedømme det i 2 sekunder. Hva? Det var prøveskud. Kan I selv prøve at bedømme det, så? Tak skal I have. En der kommer løbende og hopper, rammer jeg lige i hovedet der på andet forsøg. Ikke dårligt. Jeg synes jeg kan høre et eller andet der ved at lande her. Okay, i luften. Det var som om der var lidt vind der. 8-2, det går da sådan rimelig godt fra start her, vil jeg våge at påstå. Er det en af mine mates der prøver at boxe mig ud her, eller hvad sker der? Eller er der en fjende her? Hallo? Jeg har styr på ham! Rolig. Det er som om de tager mine kills. Jeg havde 100p styr på ham der. Au. Nej! Jesus! Vi shielder lige op, og så går vi back in action. Oi! Død af fall damage. Wow. Jeg ved faktisk ikke, om det er en fjende, der er her. Oh! Sick it lag. What? Jeg døde til lag. Okay, det kunne alle se.
Vi jumper right into the action. Så er det der flick shot. Hvis ikke det tredje havde været i vejen, så havde vi gennemboldet ham på de værste tænkelige måder. Du skyder mig ned, men det er som om jeg stadigvæk rammer med hver en bullet. Baby, baby! Oi! In the face! Thank you, please come again! Det er bare mig, at der er sådan lidt flækkefest over Johnny Boy lige pt. That was a headshot! Altså, de bliver jo bollet lige pt. Som om de ikke rigtig ved, hvad de skal foretage sig ud over at blive mega bollet lige pt. Måske jeg skulle bygge et tag. Never mind. Never mind. Jeg spiller ikke for at blive arkitekt, vel? Nej! Jeg havde ham! På kornet! Shit, cirklen den kommer ind nu. Jeg er faktisk ikke klar over, at cirklen den også var med her. Så bliver det jo ret snævert område til sidst, vi står også i. Nu må vi se, om vi ikke kan få mast den ind, selvom det er et snævert område, vi prøver at penetrere. Okay. Thank you. Hvad skal der her noget? Bare min mate, der lige boller folk. Så lad os få noget high ground heroppe. Det er rigtig hygger. I do not know. Er der nogen heroppe? No, there is no one. Hvad er det, du laver? Hvad laver ham der? Super pleb, der bare render rundt og smadrer. Altså, fatter ingenting i busken. Okay, det ser så ud til, at der er en masse herovre. Yikes, yikes. Easy peasy! Damn, son! Han moonwalkede lige ind i himmeriget der. Hvad laver ham der? Når han prøver at flække med FK-strategien. Okay, got it. Den er rigtig svær. Jeg har endnu ikke set nogen vinde med den strategi. Hvad er det lige præcis, jeg skal bruge skjold til, når jeg flækker på den her måde? Hallo? Din glider larmer. Stop det. Vi skal... Sig mig gang. Er nogen, der skyder efter mig? Hallo? Hello, my friend! Wow! Okay, de vil meget gerne have mig. Wow, okay, jeg er rimelig meget ude i det åbne. Jeg er rimelig meget ude i det åbne. Jeg troede ikke, I var så mange! Will I please chill the fuck? Okay, never mind. Okay, de er sådan rimelig godt muret sig inden her også. Lad os bare lige flyve over bagved dem. Bold dem from behind-strategien. A.K.A. Doggy Start. Prøv at se ham der, han står bare med sit turret. Okay, han har opdaget mig. Træls. What? Are you kidding me? Okay, de går nok mange her. Måske jeg burde bare holde mig langt væk fra det her sted. Når de er så mange. Altså, de er måske lidt for mange, vil jeg mene. Og så alligevel. Hvorfor ikke bare flæk? Hvorfor ikke bare flæk nogle ting? Boom! Jeg ved ikke helt, hvad der sker herovre. Men jeg har lyst til at undersøge det. Okay, au, hovedpine. Åh, tak skal du have. Det har du altså ikke behøvet. Men du må gerne få min blå, hvis det er. Got him. Hey, der er en fjende. Shit. Nej! Øj, Jesus Christ! Det der, det var jo... Det var jo MVP-skud 92. Okay, kan den se mig? Boom! Boom! You very dead, sir! Kom nu lige ud derfra. Min mates de flækker altså bare. Wow!
Hey! Yeah, buddy! Victory Royale! Var det mig, der fik det sidste kill? Damn, son! Very sexy! Tusind tak, fordi I så den her video, boys! Bræh! Vi ses forhåbentlig i den næste! Like videoen, hvis din mor er en skøb!